Velkommen til min lille film. Hej med dig. Hvordan er det? Okay. Den hovedløse ridder kommer. Løb. Nej. Ikke være bange. 2 slikmænd, må man spise dem? Nej, du må ikke spise mig. Ja, okay. Nej, en pirat. Hjælp. Nu kommer jeg og fanger jer. Jeg skal nok hjælpe jer. Jeg er Gud. Hvor er vi nu henne? Der er en flagermus, der flyver op i himlen, og det hus ser altså ikke ret godt ud, det gør ikke. Hvorfor er vi lige pludselig kommet i byen? Jeg ved det ikke. Hvor er vi nu henne? Det ligner mit hus. Wow, et stort slot. Hvor er vi henne? Hvilken verden? Stort slot, nice nok. Det laver du af sand. Wow. En minevogn, hvor har vi fået den fra? Og hvor er vi igen hen i verden? Med det vunds. En have, en lille bitte have med græskar og vandmeloner. Mærkeligt. Tak for at I så filmen.